Alexander, vi taber 1-0 her i 8-finalen i Sydbankpokalen. Hvad var det for en kamp? Det var ikke nogen særlig flot kamp. Jeg tror godt, jeg kan scorene på med det samme. Der var ikke rigtig hverken os eller AGF, synes jeg, leverede særlig høj kvalitet. Det var en bane, der indbød til kick and rush, og det blev det desværre. Det er ikke vores forsæt. Men når det er så sagt, så synes jeg ikke, at modstanderen var bedre end os i dag, men vi kommer ikke helt med nok. Så er det svært at stå og sige, at man skulle have vundet, ikke? Langt hen ad vejen i lige kamp, og så lavede de en rigtig flot kasse, og de gjorde det, som vi ikke kunne, fordi de var bestemt heller ikke prangende på bolden, og jeg tror, når vi lige får kigget kampen igennem, så kan vi se, at vores kvalitet er simpelthen for lav, og jeg synes egentlig, der er rigtig fine muligheder, og som at spille udenom deres pres, men det er som om, at der er rigtig mange uprovokerede fejl, og det er sådan gennemgående igennem hele kampen, og vi havde håbet på, at det blev bedre i anden halvleg, men det blev desværre ikke, så det er sur. Allerede søndag, der venter der en ny, formentlig bøvlekamp mod Hobro hjemme på Nature Energy Park. Kan vi bruge den her kamp som noget forberedelse til den kommende? Jo, men altså, pokalen er jo sin egen, lever sit eget liv. Så nu skal vi tilbage til ligaen. Har fuld fokus der. Vi er super ærgerlige over, at vi ikke er gået videre i dag. Det har været rigtig, rigtig stort for os at komme i kvartfinalen. Vi må se fremad mod weekenden, og der har vi jo, som du nævner, en sindssygt vigtig kamp, og der skal selvfølgelig blive bedre, men vi skal også huske på, at vi har gjort det rigtig godt i lang tid, så vi skal bare finde tilbage.